Michael, du har haft nogle gode oplevelser med Peter og Hjalte her i efterårssæsonen. Kan du prøve at forklare lidt om, hvordan det kom i stand, og hvordan det har været? Jamen, det har jo egentlig bare været lidt snak mellem Peter og Hjaltes forældre og så vores marketingsafdeling, hvor vi har fundet ud af, at de var forholdsvis store fans og gerne ville have en oplevelse. Og det vil vi som klub selvfølgelig gerne imødekomme. Og derfor så bliver det lidt Jens, Martin og Uffe og så mig, der blev udvalgt til ligesom at give dem en lille tur herude og være lidt sammen med dem, hvor vi først var ude og spille ude på stadion. Så blev jeg desværre nødt til at gå, for jeg havde en aftale inde i byen, men hvor de andre så tog dem med over og spillede noget FIFA, og det lød til, at drengene havde haft en rigtig, rigtig god dag. Det er blevet to gode, gode kammerater, Peter og Hjalte. Ja, bestemt. De er seje. De er noget for sig selv, men de er rigtig, rigtig seje. Og har en helt enorm livsglæde, som vi alle sammen kunne lære lidt af. Og så kulminerede det selvfølgelig med, at efter AGF-kampen, hvor de var med nede ved sydsiden, og det var jo fantastisk at se to små drenge, der var så glade.